Jeg synes, klimatopmødet gik jo fantastisk. Altså, det har været snevejr lige siden. Pjat. Altså, Hans Engel har selvfølgelig ret i, at klimatopmødet tog mange kræfter, og jeg vil også lyve, hvis jeg sagde andet end, at regeringen fik ikke nogen superstart på det nye år. Men det der med, at jeg skulle være slidt ned og have tabt mit gode humør og sådan noget, det har jeg noget svært ved at se. Og præcis i sidste uge, der har vi altså rusket op i det hele. Vi har lavet om på regeringen. Der er kun 3 ud af de 19 ministre i Danmark, som ikke er blevet påvirket af den regeringsrokade, vi har lavet. Og vi har lavet et helt nyt program med Danmark 2020 med 10 skarpe mål for, hvor Danmark skal hen de næste 10 år. Så jeg er i hvert fald fyldt med energi og gejst og tror på det her projekt. Men har du været sådan grænjeter, sådan negativ vi Hansne? Nej, altså jeg er ikke nogen negativ type overhovedet. Men altså Hans Engel har ret i, at klimatopmødet det tog meget af vores energi. Jeg er ikke enig med Hans i, at det blev så stor en fiasko, som han gør det til. Altså, vi lykkedes med at holde et møde i København, hvor der var 125 stats- og regeringsledere fra hele verden samlet. Der har aldrig været så meget beslutningskraft i klimasagen et sted, som der var i København. Og vi fik faktisk lavet en aftale, Copenhagen Accord, som der nu er 104 lande, der har tilsluttet sig. De 104 lande, de dækker til sammen 80% af verdens CO2-udslip. I modsætning til en gammel Kyoto-aftale, som kun dækker noget, der ligner en fjerdedel af verdens CO2-udslip. Så vi nåede faktisk nogle ting, men vi nåede selvfølgelig ikke helt det, vi ville. Men vi brugte meget energi på det, og nu er det selvfølgelig vigtigt at komme videre, og det er også derfor, jeg har lavet regeringen om og lavet et helt nyt arbejdsprogram. Er der vant til at blive negativ, når man er under stor politisk presse? Er der fare for at blive negativ, når man er under politisk pres? Nej, altså pressen er pressen, og kommentatorerne er kommentatorer, ikke? Og jeg har sagt i den danske presse, hvad jeg mener om kommentatorer. Det er jo nogle meget kloge mennesker, og nogle gange undrer man sig over, hvorfor de ikke selv har valgt at springe ud i politik. Hans har jo prøvet. Der kom noget i vejen. Der kom noget i vejen, ja. Det skal jeg ikke kommentere dybere på, men altså, sådan er det, og man kan jo ikke være glad hver dag. Jeg tror nok, nu sagde Sone jo før, at jeg er som jeg er, og det er jeg. Og jeg tror blandt andet, at jeg er jo ikke nogen amatørskuespiller. Altså, jeg er måske ikke særlig god til at se super glad ud, hvis jeg ikke er det. Jeg bærer nok lidt mine følelser uden på tøjet. Så derfor kan man nok en gang imellem måske se på mig, hvis ikke jeg er helt i humør. Nu har vi spurgt konen til at hun helter om hvordan hun klarer det. Hvordan helter at hun klarer sig som første frue? Hun har klaret sig helt fantastisk. Altså, og jeg synes, det forslag, I havde tidligere på aftenen... Forslaget tidligere på aftenen om, at vi skulle bytte roller, det er da måske ikke så dumt den der. Altså, nej, Sone har klaret sig rigtig godt. Fordi hun først og fremmest er sig selv. Det prøver vi jo at være begge to. Men Sone kommer bedre sted med det, end jeg gør. Er du klar jotterne sin der? Det var sådan næsten, ja? Jeg er bare ikke kusser op. Altså, det røgner jeg så godt jeg kan. Og gjør det så lattvillig som muligt. Hvordan er det dilemma mellem at have statsministeren i husen og så skulle der føre vanlig familieliv? Blir det i høyre til? Det eneste problemet vi har, det er tøyen. Altså, når det tøy til å være sammen, og det er ikke bare at vi har Larsen ikke vekk. Jeg er ikke vekk. Bøttene er ikke vekk. Altså, vi er en familie som har ikke gjort noe eld noen, og det er ikke bare Larsen, til vi død. Så vi røyner samler familiene til forskjellige arrangement, og bruker til tøyene sammen.